Nå. Ja. Jeg kan godt se det billede, Maria har så godt. Og hop videre. Er du rettet? De er store. Karina, hun har sådan noget for her. Hvad er det? Martin Gale. Hun har den der plade, der er en stor. Og røde. Hun har i blå. Hun har alt blå. Ja. Sidst. Ja. Så er det på en. Så er det vandet. Ej,